Hej og velkommen til træning hjemmefra. Som jeg nævnte i tidligere afsnit, så er det vigtigt det her med, at når vi træner hjemmefra, at så skal vi være kreative og bruge de ting, vi har herhjemme. Og et af de spil, vi har her hjemme i haven, det er stigolf. Men i stedet for, at vi kaster med dem her, så har jeg lagt en linje her, som ligesom er mit udgangspunkt for, hvor jeg skal chip fra. Og så har jeg stigen foran mig, hvor jeg har tre opgaver. Den ene opgave, det er, at jeg skal kunne få bolden igennem det nederste hul her. Så har jeg, at jeg skal kunne få bolden igennem her. Og den sidste, det er, at jeg skal kunne få bolden op over, og så få den til at lande så kort som muligt på den anden side. Og det giver, nogle udfordringer i, fordi jeg slår alle slagene med mit sandjern. Så det udfordrer mig lidt i, at jeg skal kunne bruge det her jern på forskellige måder til at få bolden ud i de her tre forskellige højder. Og det første, hvis jeg tager den nederste her, så det jeg vil gøre her, det er, at jeg vil lægge bolden en lille smule længere tilbage i stansen. Og så vil jeg presse grebet en lille smule længere frem. Og så vil jeg sørge for, at jeg holder hænderne lavt igennem for at få bolden til at komme lavt ud. Den næste, hvor jeg skal lidt højere op, der ligger jeg ikke bolden helt så langt tilbage i stansen. Jeg tager heller ikke grebet helt så langt foran bolden her i opstillingen, så det er lidt mere lige her. Og den sidste, hvor jeg skal forsøge at komme op over, og så få den til at være så kort som muligt på den anden side, der åbner jeg køllåget på mit sandjern. Jeg lægger bolden lidt længere frem i stansen. Og så forsøger jeg at skære bolden en lille smule, så jeg kan få den til at komme højt op. Det er altså et eksempel på, hvordan vi kan bruge nogle af de her ting, vi har derhjemme i haven, til at være kreative og træne forskellige øvelser. Og i den her, der går det så ud på, at hvis jeg ikke får den igennem den nederste, jamen, så bliver jeg ved, indtil jeg har fået den igennem den nederste. Når jeg så har bestået den, så går jeg til den næste, og så det sidste, så gælder det om at få den op over og få bolden til at lande så kort som muligt på den anden side. Rigtig god fornøjelse.